starter. Lur. Super. Perfekt. Så. Så. Ja. Sådan. Super vægt. Stærkere. Jeg skal faktisk ikke gå. Ja. Hvor mange får du hånd? 4. Ja. Det var kort efter hånd, du siger Dragon Fly. Ja. Dragon Fly effekt. Jeg kalder. Ja. Perfekt. Ordentlig effekt. Skyder. Overlæg. Ja. I hvert fald. Han er 25. Vi tager Dragonfly angreb med 25. Leviathan angreb med 25, ikke? Ja. Det skal godt være en par. Tak. Skyder den face down. Tak. Tak. Så vil jeg gerne, kan du tage det der på hånd igen, for du havde sluttet tur, han havde trukket, så du får se det lidt i kort. Anna. Angriber. Men vi stod. Vægt. Skyder ikke sæt kort. Tur skyde 3. Ja. Jeg har en spørgsmål til Uling om den der. Ja. Skal jeg spørge en dommer eller hvad? Bare lige prøve at se det, skal nok. Så hvis jeg tager den med den der, må jeg så godt vente på det angreb, og så pumpe et kort. Jeg henter din dommer, fordi jeg er ikke sikker på, at dit spørgsmål er på svar. Nej. Jeg tror godt, man må. Ja. Jeg ved det ikke. Jeg skal lige spørge, jeg gider bare ikke. Bedst at være på den sikre side. Hvad er det, Dennis? Må du lige svare på mit spørgsmål, eller? Det ved jeg ikke. Kom an på, hvad spørgsmålet er. Lejlas effekt er jo, at den skal vende til forsvar. Så må den Nej, den må ikke vende til forsvar. Den aktiverer sin effekt. Ja. Vælger et mål. Ja. Og
Når den så resolver, så skifter den til forsvar for at ødelægge et kort. Og så går der 2 ture af hans. Og så hvis jeg får den på min bane, for eksempel et eller andet, og den ligger i forsvar, må jeg så vende den, og så pumpe et kort. Hvad er det, vi siger? Hvornår var det, den her, den blev brugt til? Sidste tur. Han har lige flippet den, og så smadrer min TT, inden min tur, jeg lige troede. Jamen, der står jeg på den indtil slutningen af hans næste tur. Så det må jeg ikke. Nej, for det er til slutningen af hans tur. Nå, det var bare det, jeg ville spare. Sådan. Det er det. Ja. Vanisher. Liner. Mystic Tomato. Jeg vil med 3.000. Ja. Nej. Nej. Mange undskyld. Sådan. Det er meget godt. Morning.